Nej. Men de... Siden tidernes morgen har spørgsmålet altid været det samme. Hvem er egentlig bedst? Er det drenge, eller er det piger? I den her video så udfordrer jeg simpelthen min kæreste. En masse af de ting, som jeg er god til, og jeg bliver udfordret i en masse ting, som hun er god til. Lad os komme i gang. Er du klar på den at? Jeg ved ikke. Der er både soloopgaver, så der er altså også sådan versus opgaver, sådan at vi skal prøve at dyste mod hinanden. Vi skal altså i gang med de her udfordringer, men hvis I er nye her på David Jer kanal, så må jeg altså meget gerne skynde jer ned og trykke på subscribe-knappen. Det vil være virkelig, virkelig nice at have med i hvert fald. Vi er mega, mega tæt på 100.000 subscribers. Altså, det kunne være sindssygt lige at ramme det. Det kunne være ret vildt, ikke? Ikke Nat? Ja. Nats reaktion. Jeg har i hvert fald samlet en masse opgaver. Vi starter altså med pigeopgaverne, så den første pigeopgave, Nat, det er altså mig, der skal udføre den. Er du klar på det? Nej. Jo. Det er en soloopgave. Ja. Og det er simpelthen, at jeg skal lægge makeup på mig selv. Og det, som der er med nogle af de her udfordringer, det er jo, at selvfølgelig kan man jo ikke bare sige, at det er en pigeopgave. Fordi der er jo også drenge, der går med makeup, og nogle af de her drengeopgaver, som der er, det er der også mange piger, som der gør. Så det er overhovedet ikke på den måde. Det er egentlig bare sådan de ting, mig og Nat plejer at lave herhjemme. Og jeg plejer ikke at lægge makeup, så herhjemme i hjemmet, der er det simpelthen Nat, der lægger makeup. Vi skal ud på badeværelset, og så skal vi lægge makeup, eller jeg skal. Og så skal vi se, om jeg er god til det. Nat, du må give point. Vi er altså kommet ud til badeværelset, og Nat, jeg skal lægge makeup nu. Det bliver virkelig sjovt. Du har sagt de her ting, det er altså noget, som man kan bruge til at lægge makeup. Ja, og, så må du selv finde ud af, hvad der har været. Altså, jeg ved ingenting. Altså, det her, det er seriøst dumt. Men hvad er det her, Nat? Mascara? Ja. Så er det herinde? Er det inde ved øjnene? Au! Ej, jeg har mascara på! Prøv at se! Kan man se det? Nej, nej, nej. Er det rigtigt, det jeg gør, Nat? Ja, ja. Ej! Jeg har meget på. Ej, det er svært jo. Ej. Oh. Det er jo svært det her. Nu har jeg også taget det her på. Nu ser jeg rigtig godt ud. Wow. Du får lige lidt papir. Det ser da mega godt ud det her. Gør det ikke det? Det var simpelthen mascara. Nu skal jeg have det næste. Hvad er det, Nat? Hvad er det her? Det er noget cherry. Jeg skal have en rød læbestift på. Er det ikke bare det, vi gør? Ja, er det den her? Det er helt fint. Er det rigtigt? Ja, ja. Lad os bare sige det. Så har jeg simpelthen taget det på. Så mangler du bare den sidste, det er den her. Ja, det er den der. Laminate bro. Det er øjenbrynene. Ja, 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 okay. Altså, jeg prøver bare at tegne her. Så har jeg simpelthen også lavet bryn. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet 1-10 med point. Nat, hvad for nogle point vil du give? Altså, din læber er lidt off, og jeg synes måske din bryn ja, er... Ja, ja, men i hvert fald, altså, jeg har gjort det hurtigere, end okay, du kan lægge. Okay, du har måske fået 7. 7 ud af 10? Måske 5. Det er godt. 5 ud af 10. Okay, så jeg er faktisk midt, cirka lige midten. Sådan, ikke dårligt, ikke godt, men okay. Jeg tænker, at vi skal have en drengeopgave nu, eller noget, som der ligesom er en mig-opgave. Noget, jeg er god til herhjemme i hjemmet. Så Nat, det du skal nu, ikke, det er, at du skal vinde i Rocket League på PlayStation derovre. Det er sådan en ting, jeg plejer at være god til. Jeg har aldrig spillet Rocket League på PlayStation. Ja. Jeg har prøvet på computer, og jeg kunne ikke engang finde ud på computeren. Nat, du er kommet ind i en match, og jeg har fået make-up med, men nu skal vi altså se, hvordan det går med Nat, fordi det her det er altså en drenge, aka David, versus opgave. Scorer du? Hvad? Hvordan gjorde du det? Okay, vent, hvordan scorer du lige? Det er dig, der er den blå, ikke? Nej, det er dig, der er den... Ej, de står bare stille, Nat. De fangede jo ikke noget. Du har... Nej. Måden pointene hænger sammen i den her kategori, eller den her sådan udfordring, det er altså, at hvis Nat hun vinder den her match her, så skal jeg tage en match bagefter. Hvis jeg også vinder den, så får hun 5 ud af 10. Nej. Og modstanderen scorede. Men hvis Nat altså vinder, og jeg taber kampen bagefter, så får hun 10 ud af 10 point. Hvis Nat til gengæld taber den her, og jeg så vinder kampen, fordi det er en versus opgave, så jeg skal også lige give skud bagefter. Hvis Nat taber, og jeg vinder, så får hun 0 point. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Det står 1-1, Nat. Hvad er din taktik? De kan jo flyve alt muligt. Jamen, det kan du da også. Det er da bare tryk på knapperne. Jeg glæder mig lidt til at se, om du kan vinde den her, Nat. Øj, du scorer! Nat scorede! What? Hvad? Ikke der. Oh nej. Oh, nej. Nej, I scorede, Nat. Det står 2-2. Det skal også lige siges, at hvis vi begge to taber vores kampe, så får hun stadigvæk 5 ud af 10 point, fordi så har vi været lige gode. Da han scorer selvmål, gør han ikke? Ja! Der var selvmål! Yeah! Det er mega godt! Nat, du fører lige nu. Det står 3-2 til Nat. Det er, fordi han holder med mig. Tror du det? Ja. Han er faktisk god. Scorer han nu? Oj, Nat, kør! Brug boost, og så... What? Nat! Du scorede igen! Jeg scorede 3 mål! 4-2 står det, mand! Bare i 30 sekunder, det kan 30 sekunder mere. Det står 4-2 lige nu. Nat, du kan godt vinde. Jeg har faktisk ikke regnet med, at du kunne vinde et Rocket League match. Men Nat, du har vundet om 2 sekunder, og...
Matchen er vundet. Nat, du vandt simpelthen. Så lige nu, hvis jeg taber min næste, Nat, hvis jeg taber min næste, så betyder det 10 ud af 10 point til dig. Føler du dig selvsikker? Nej, fordi det som der er, det er, at Nat, du spillede noget, der hedder casual. Og der er folk sådan i øvelsesfasen. Jeg skal spille ranked, og spiller det ret meget, så ja, vi kommer op i noget Champion 2. Så de Rocket League fans, der følger med, det her, det bliver ikke så nemt. Han spiller den direkte dernede. Nej, det står 1-0 til modstanderen, Nat. Nå, det står 2-0 til dem. Det er ikke så godt, det her, Nat. Det lader lidt til, at jeg taber lige nu. Ui! Ja. Kom så. Så er der i hvert fald et mål. Yes! Okay, 2-1. 2-2! Nat! Mål igen, Nat! Jeg har simpelthen lige fået 3 mål! Du spiller altså også det her hver dag. Ja, det er rigtigt. Nat, der er 1 minut tilbage. Jeg skal bare holde den her 1 minut. Åh, score han! Åh, kom så! Nej! Nej, de har en chance. Jeg skulle ikke have gået for den med risk. Ej, der er mål. Der er så meget mål. Ja, det står 3-3. Jo. Nej! Nat! Jeg taber! Det står 4-3 til dem nu! Der er 12 sekunder tilbage. Nej, Nat. Jeg tror, du står til at få 10 point nu. Nej, og han misser den der. Han spiller 5, tiden lige nu. 4, pinch! Han gider 3, ikke om pinch! Hvad laver 2, han? Nej! 1. Hvem vandt? 10 point. Nå, jeg vil gerne have siddet sådan lidt mere i midten, og det må I meget undskylde, men der ligger lige en Olaf. Vi skal i hvert fald videre til den næste udfordring. Og Nat, det er simpelthen en af dine udfordringer, som jeg selvfølgelig har lavet med. Det er en versus-opgave. En versus-pige-opgave, eller en Nat-opgave. Og det er simpelthen yoga-øvelser. Nat, kender du nogle yoga-øvelser? Ja, det er jo sådan set dig, der er mester til det her. Ja. Kom med det. Hvad vil du gerne have? Jamen, du viser mig nogen, så må vi se, om jeg kan finde ud af at lave dem. Og så giver du mig point bagefter. Så skal vi gøre sådan her, og så skal du bare røre din fod. Okay, jeg skal røre min fod. Ja, du skal gøre sådan her. Okay. Ej, det burde jeg godt kunne. Sådan her, og så... Skal jeg røre den? Ja. Det er dig, du må ikke bøje. Nej, jeg kan jo ikke. Du skal helt stræk ben. Okay, det er det, så langt jeg kan. Sådan ja. Legit. Og, og så skal du skal helt stræk ben, og så skal du røre. Ja, det kan jeg ikke. Næste øvelse. Okay, så skal du gøre sådan her. Ja. Og så skal du få din ben så langt. Ej, det er jo ikke godt med de her bukser. Jeg kan hverken med de her bukser, eller sådan uden. Og jeg har ikke tænkt mig at sidde uden bukser. Sådan her, og så skal du få dit ben op sådan her. Og så skal du bare stretch. Skal jeg nå den fod der? Skal jeg nå den fod? Må jeg lige se, hvordan det ser ud? Nej, det så rigtigt ud. Det var godt. Jeg nailede den. Det var god. Så kan du lave sådan en her. Hvor du så skal røre den ned, og så skal du bare stå sådan her. Ja, den kan Olaf også. Så jeg skal bare stå, og så røre her. Jeg klarer den der. Du har klaret 2 ud af 4. Ja, det svarer til 5 point. Så det er blevet tid til den næste udfordring, og det er altså en drengeudfordring, som Nat skal klare. Og skal vi lige se, om det er en solo eller en versus? Det er en versus, og ja, det skal det simpelthen være. Så den går lidt i dur med yogaen. Det er bare lidt over en anden boldgade, som du ikke træner så meget. Og det er arme. Det er nemlig, at du skal tage 20 armbøjninger. 3, 2, 1. 20 armbøjninger. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Min arm sagde knæk. Jeg gjorde det faktisk på 20 sekunder. Hvor mange nåede du? Ja, 2. 2? Nå, jamen du fik 0. 0 point. Du, fordi du klarede den ikke. Du kunne ikke tage 20 armbåndinger. Stillingen er lige nu, at jeg har fået 5 point og 5 point ud af i alt 20 point. Og Nat har fået 10 point og 0 point af i alt 20 point. Så det står altså 10-10. Nat, vi skal videre til det næste, og det er altså en pigeudfordring til mig. Det er altså en versus-opgave, og jeg skal tegne på 2 minutter. Det bedste, jeg kan. Vi skal tegne på 2 minutter, og vi skal tegne det samme. Du tegner imod mig, fordi jeg siger jo, det er en versus-opgave, så vi skal tegne mod hinanden. Og den, der tegner bedst, har simpelthen vundet, og den, der taber, har fået 0 point. Hvis de er lige gode, så får jeg selvfølgelig 5, ikke? Og lille skud ud til en lille ting, jeg lige vil sige, det er altså, at jeg lige har udgivet en ny plakat, som Nat hun altså har tegnet på iPad. I kan lige se den her på skærmen. Det er altså en plakat, som Nat 100% selv har tegnet. Den er virkelig, virkelig fed, så den kan jeg altså hoppe ned på det øverste link i beskrivelsen og tjekke ud. Den er altså kommet ud til salg på min merchandise hjemmeside. Jeg tager simpelthen iPad'en, og så starter jeg simpelthen med at tegne her. Vi skal tegne en blomsterkrukke. Skal jeg tegne en blomsterkrukke? Med blomster i. Okay, 3, 2, 1, go! Okay, jeg skal tegne en blomsterkrukke. Hvordan vælger jeg farver? Det er heroppe. Så jeg tegner en krukke her. Hvorfor gør den sådan, Nat? Nat! Det er på grund af penslen, så. Hvad mener du med på grund af penslen? Så skal du gå ind på den der. Det er jo snyde, det her. Drawing. Hvis det havde været papir, så var jeg færdig nu. Ej, det er jo en kæmpe.
Seriøst, det her det tager sø. Jeg når ikke engang at tegne noget nat. Sådan der. Det kan man sagtens. Det er en krukke det her. Bum. Bum. Ja. Super. Så laver vi lige gul her. Sådan der. 30 sekunder tilbage. Okay, sådan der. Jeg er done med blomsterkrukken. Nu skal jeg bare lige gøre noget, fordi jeg skal lige have lidt ekstra... Hov. Hvordan går jeg pil tilbage? Det er ikke meningen, jeg skal hjælpe dig her. Ja, jeg er i gang. 12 sekunder tilbage. Sådan. Done. 5 sekunder tilbage. Ja, jeg er 100% done. Ej, kan jeg lige nå noget? Så er det stop. Done. Tiden er gået. Det er simpelthen mine blomster, det her, i en blomsterkrukke. Det har jeg simpelthen tegnet på 2 minutter. Åh, Nat, så er det blevet tid til dig. Er du klar på det? Ja, det tror jeg. Okay, jamen vi starter tiden om 3, 2, 1, 2 minutter. Sådan der. Hvad har du tænkt dig at gøre? Der er en, der laver lidt fejl. Wow. Hvordan gør du det der? Hvordan gør du det? Hvad? Ej. Husk, det skal være en krukke, ikke, Nat? Ja. Det har du selv sagt. Det er dig, der har lavet reglerne. Ej, okay, allerede nu er det jo slået mig. Men du har brugt 30 sekunder, Nat. Hvad er det der? Det er krukken. Det er et muldvarpeskud. Du er meget bedre end mig jo. Hvad foregår der lige? Hvorfor er Nat så god? No! Nat har allerede vundet. Prøv at se det der, folkens. En masse detaljer. Du går ind og zoomer ind og laver detaljer og alt muligt. Nej, jeg har allerede tabt. Jeg tror, jeg har tabt inden for 30 sekunder, Nat. Ej. Jeg kommer så meget til at tabe. Tiden er gået om 3, 2, 1. Tiden er gået, Nat. Alright. Jamen, Nat. Ja, det var ikke lige... Jeg gider ikke engang at have, at du bedømmer min tegning og sådan... det kan godt være, at jeg måske har lidt fat i det. For det ved jeg ikke har. Nat, hun har altså vundet den her stort. Nu skal vi videre til en af mine. Nu er det blevet tid til en af mine ting, altså en drengeting. Og det er altså en soloopgave, Nat. Så du skal solo ud på den her, og du skal simpelthen... Ja, der er det gammel. Rense grillen. Oj! Nat, vi er kommet udenfor. Grillen er død. Kaput. Men den skal rejses op. Den skal se, om den stadig virker. Men det er i hvert fald status på vores grillsituation. Det er ikke så godt. Jeg elsker, at Olof bare sidder derinde og bare kigger. Oh no. Oj, du fik den deroppe. Der er i hvert fald noget, der er knækket der og sat ud til. Der var noget, der er knækket. Nej. Wow. Altså, jeg mener du seriøst, at jeg skal rense en grill, der alligevel skal smides ud? Det var faktisk ikke lige gennemtænkt, at den var så smadret der. Jeg tror bare, måske du så bare får 5 ud af 10 point, fordi du har fået den rejst op, og du har lavet en mandeopgave, du har vurderet, om grillen virker, og det gør den ikke. Den er kaput. Vi hopper ind for Nat for 5 ud af 10 point. Det er så blevet tid til den næste ting, og den næste ting, det er en til mig, og det er en soloopgave. Så det er en pigeting, og det er... Eller ikke en pigeting, men det er en natting, fordi det her det er noget, som Nat gør rigtig meget, og det er simpelthen at spise surt slik. Så jeg skal prøve at se, hvor hurtigt jeg kan spise noget surt slik. Det her, det er de 3 sure stykker slik, jeg skal spise, og det skal jeg altså spise på tid. 30 sekunder, og tiden starter nu. Ej, det er svært at tygge. Det kan jeg ikke. Det kan jeg virkelig ikke. Der er kun 23 sekunder. Oh. 30 sekunder er gået. Jeg klarede ikke den der. Det var 0 point det der. Jeg kunne overhovedet ikke klare sådan en natopgave der. Nat, jeg fik 0 point i den der. Og du skal nu til den aller sidste udfordring, som jeg plejer at gøre. Det er simpelthen, at du skal slå græs. Okay. Det kommer til at gå ud på, at du har simpelthen 30 sekunder, så skal du have slået den tøn. Altså, det er sådan, det er meget... Altså, det er jo stadigvæk forår, ikke? Det er jo forår! Men ja, der er den der tøn. Der er nogle tøtter herover. Yeah. Lidt langs der. Lidt tøtter der. Du skal klare det hele på 30 sekunder. Er du klar? 3, 2, 1, nu! Så er du simpelthen i gang. Ja, så er du i gang. Jamen, det er umuligt. Jeg tror, der er sten. Så? Det er simpelthen bare... Nej, det er bare med at bruge nogle muskler. Det er jo ikke meningen. Den der græsplæne skal være sådan her. Jo. Nej. Ved du hvad, du kan godt få et minut så. Du får et minut. Man kan justere den i højden, hvis det er. Hvordan? Jamen, det skal du jo finde ud af. Sådan der. Ja, det går godt, det der nat. Ej, der er altså for mange bakker til det her. Jeg tror, jeg ødelægger. Sådan. 10 sekunder tilbage. Du er ved at være der, Nat. Det er ikke helt dårligt. Det er bare fordi græsplænen er dårligt. Der er lidt nogle totter rundt omkring, men Nat, det er jo der, hvor du skal justere højden, men tiden er gået, Nat. At least you tried, ikke? Det er meget nemt sådan en, hvis den har nogle flade græsplæne. Ja, du har altså ikke klaret den, Nat. Det gik jo ikke så godt, hva'? Nej, det var græsplænens skyld. Jeg har 10 ud af 40 point. Og Nat, du har 15 ud af 40 point. Så det vil sige, Nat er bedre til at lave de ting, jeg godt kan lide, end jeg er til at lave de ting, Nat godt kan lide. I hvert fald, hvis du kunne lide den her video, så smid gerne videoen et kæmpe stort fedt like. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer for guds skyld ned og tryk på subscribe-knappen. Det vil være virkelig, virkelig fedt at have med. Så ses i næste video, venner. Hej!